projekt om EU. Indledning. Vi har siden 1993 haft det, vi kalder EU. EU er udviklet sig igennem årene og består i dag af 28 samarbejdslande, som sammen fungerer som et stort samarbejde. Europa rammes pt. Af en krise. Problemet er, at den europæiske befolkning ikke har tillid til politikere og politiske partier. Hvorvidt EU er Europas fremtid eller fortid, har været meget omdiskuteret spørgsmål. Store kræfter er fra EU's kritiske og populistiske, og ikke mindst lande, som forlader fællesskabet, tror EU i dag. Måske er det slutningen på det samarbejde, vi kalder EU. Problemformulering. Er Europas fremtid eller fortid? Er EU Europas fremtid eller fortid? Problemstillinger. Hvorfor blev EU dannet, og hvordan har samarbejdet udviklet sig siden 1957? Hvad er det indre marked, og hvilke principper hviler det på? Hvordan fungerer det almindelige beslutningsprocedurer i EU? Hvilke holdninger har de europæiske befolkning til EU? Hvilke mulige løsninger er der på krisen i EU? Metode for at besvare de her problemstillinger har jeg brugt ARK og info fra timerne og nogle af de udleverede bilag. Jeg har samtidig lavet research på nettet, som har hjulpet min forståelse. Udover det har jeg brugt noter, som jeg har taget i undervisningen. Besvarelse af problemformuleringer. A. Hvorfor blev EU dannet, og hvordan har samarbejdet udviklet sig siden 1957? EU startede ud med etablering af det europæiske kul- og stålfællesskab i 1952 efter 2. verdenskrig. De seks lande, som grundlagde EU, var Frankrig, Belgien, Holland, Vesttyskland, Luxembourg og Italien. Kul- og stålunionen findes ikke den dag i dag. Traktaten udløb i 2002. Man lavede den her traktat for at undgå krig, og det gjorde den måde, man kunne undgå det på, det var ved at begrænse de andre lande. Og det gjorde man selvfølgelig ved, at man importerede kul og stål mellem hinanden. Det var det var nemlig de to vigtigste ting til at bygge våben og krigsmaskiner. Og på denne måde kunne de ligesom forebygge en krig og reducere chancen for en krig. B. Hvad er det indre marked, og hvilke principper hviler det på? Frihandel mellem EU-landene, ja. Okay. Det europæiske union indre marked er et marked, der sørger for sikre fri bevægelighed og varer, kapital, tjenesteydelse og arbejdskraft, også kendt som EU's fire friheder, inden for EU's 28 medlemsstater. Man taler meget om det indre marked i forbindelse med EU. Det indre marked betyder at skabe fri bevægelighed for varer, personer og penge mellem medlemslandene. Det er et marked, der er internt mellem medlemslandene. Alle i EU skal kunne konkurrere med alle i resten af EU. Vi kan forhandle uden told med alle landene i EU. På den måde lukker vi så markedet i EU, og på den måde kan vi have et større salg med hinanden og undgå at de andre lande sover. Ja. Hvordan fungerer den almindelige beslutningsprocedure i EU? Europakommissionen forelægger Europaparlamentet et forslag til lovgivning. Under sin første behandling behandler Europaparlamentet kommissionens forslag og kan vedtage eller ændre det. Under sin første behandling kan rådet beslutte at acceptere parlamentets holdning, hvorefter retsakten er vedtaget eller kan ændre parlamentets holdning og sende forslaget tilbage til parlamentet over anbehandlingen. Parlamentet behandler rådet holdningen og godkender den, hvorefter retsaksen vedtages og forkaster den, hvorefter retsaksen falder bort. Og hele proceduren afsluttes eller foreslår ændring og sender forslaget tilbage med henblik på rådets anden behandling. Rådet behandler parlamentets holdning ved at anbehandle og godkende enten alle parlamentets ændringsforslag, hvilket betyder, at retsaksen er vedtaget, eller godkender ikke alle ændringsforslagene, hvilket fører til indkaldelse til møde i Folketingsudvalget. Folketingsudvalget består af et lige antal parlamentsmedlemmer og repræsentanter for rådet, forsøger at nå til enighed og fælles udkast. Lykkes det, ikke falder retsaksen, proceduren afsluttes, opnås der enighed om et fælles udkast og fremsendes
Dette til Europaparlamentet og rådets tredje behandling. Europaparlamentet behandler det fælles udkast og stemmer om det ved parlamentmødet. Det kan ikke ændre det fælles udkast, ordlyd, forkaster det udkastet eller undlader det at træffe afgørelse ved, tages retsaksen ikke, og proceduren afsluttes. Godkendes det af parlamentet og rådet, er retsaksen vedtaget. Hvilke holdninger har det europæiske? Hvilke holdninger har de til det, har de europæiske borgere, skulle det stå? Ja. Ifølge teksten fra Florida til Sønderborg viser grafen valg til Europaparlamentet i 2014, at de forskellige landes partier vælger at gå mere og mere til EU. Grafen viser, at de partier, der stemmer imod EU, viser, at EU's vækst falder. Så Frankrig, Storbritannien, Danmark og Tyskland viser i stor grad, at befolkningen i EU stemmer på at gå imod EU. For eksempel kan man se på Storbritannien, at de højeste, som er de højeste på listen, og har valgt at gå imod EU, har valgt at melde sig ud af EU. Storbritannien er steget fra 16,1% til 26,8%. Man kan for eksempel også se, at Frankrig er steget markant ved, at de har steget 6,3% til 24,9%. Så det er nogle ret hæftige stigelser, vi har. Ja, hvilke mulige løsninger er der på krisen i EU? De kræfter, som truer EU, er EU-kritiske og populistiske partier som FN, DF, Trump, Frihedspartiet, Vlaams Belang, AfD og Jobblik. Og det skal man jo på en eller anden måde se, om man kan undgå, at det kommer til at ske. For eksempel via Trump, han er blevet valgt, så der er kommet en enorm stigning af lande, som der lige pludselig landets partier, som lige pludselig stiger meget mere i vælgermandater, på grund af, at de også de siger det samme som Trump, de vil også ud af EU, de synes ikke, eller, ikke, ja, de synes ikke, at det er godt. Så på den måde skal man sætte en stop for det, og også skal man jo undgå andre lande melder sig ud og truer EU, som for eksempel Brexit, som måske godt kunne ske i hvad nu hedder, i Frankrig. Jeg er fuldstændig sikker på, at EU skal hegnes ind af en artikel for Jyllandsposten, hvor at, man skriver om, at indvandring, altså det med alle de her indvandrere, som skal hen til landet, og det ødelægger vores velstat og de andres velstater, fordi det truer os, og på den måde kan man ikke blive enige om, hvem der skal have de forskellige mennesker. Så det skaber en enorm stor konflikt i Europa. Ja, og hvis man kigger på nationalisternes anti-Europa Berlingske, som en artikel, så kan man også læse om, at for mindre end et år siden, der var Trump jo, det var en fantasi, det ville selvfølgelig aldrig ske, men lige pludselig er det blevet en realitet, og han rykker ind i Det Hvide Hus. Så på den måde kan det måske også ændre nogle af de andre ting i verden, vi har. Som altså, og alt det her, det er jo ligesom træder i kraft efter eurokrisen og flygtningekrisen. Og man kan også se, i Holland, der har vi Wilders Frihedsparti, som har lige nu mellem 40 og 50 mandater. Og det er også uhyggeligt, fordi det er et parti, der også går ud for, eller inden for at melde sig ud af EU, og man kan se en stigende vækst i frihedspartier i Italien, Grækenland og Spanien også, som også de partier, som går ud inden for at melde os ud, og så har vi også Le Pen, som måske kommer til at blive den nye præsident for Frankrig, og det vil føre til højst sandsynligt, at Frankrig melder sig ud af EU, da hun er imod EU. Konklusion. Jeg kan ud fra det her konkludere, at europæiske befolkning ikke har tillid til politikere og politiske partier, og derfor går befolkningen til de andre partier, som ikke er EU-tilhængere, da de får at vide, at det er EU's skyld, at man globaliseringen og de andre love, og de andre love gule og grønne skove. Så problemet er, hvis landene melder sig ud af EU, som England allerede har gjort i form af Brexit, hvis Frankrig og de andre lande gør det,
er EU nok mere fortid end en fremtid.